Ja, mand. Ja, optager. Ja. Ja, var det meningen, det der skulle redde dig? Hvor skal jeg lige penge? Fissefjols. Nej, har jeg ikke gjort noget, jo. Bare lavet det. Nej, du kan godt klemme noget der. Oliebollerne. Nå, han lever stadig. Haha. Føj for helvede. Det stinker. Det stinker. Jeg kan ikke lukke noget. Det stinker virkelig. Føj for helvede. Jeg står bare her som en lidt syg gale, hvis du bare sidder. Kæft, du er ulækker. Ja, der vil jeg blive kaldt. Jeg bliver kaldt ulækker. Kommer der nogen, der har dræbt alle? Der kommer nogen. Hands up, you face motherfucker. Alle de gjorde bare så hurtigt. Mange lækker der er. 7, 9, 4. Der ligger været mange. Der ligger der 4 på rækken. Har du ikke fået nogen besked om, jeg er her? Ej, prøv det igen. Nej. Så nu kommer alle donut-folkene. Ja, de har spist alt for mange donuts. Det er derfor, de er så fede. Ja, han er død. Ups. Jeg var nødt til at filme lidt over. Specialstyrken død! Du skal mindst have en ladning per mand. Hvad fuck skete der lige der? Han nåede til specialstyrken. Ja, jeg er lige mødt ind på selv skudhuller. What? Det var færdigt. Og hvis blod og vægter. What the fuck? WTF. What the fuck? Okay, nu begynder alle bare at brænde. Rullefald. Drej, bitch. Så nu Jeg er ikke engang sikker på, at de fede donutmænd, de kalder rullefaldet. Det er fordi, de er donutmænd. Dø! Du har ikke mistet... Brænder! Specialstyrken! Specialstyrken brænder. Specialstyrken! Det var lige specialstyrken. Ja. Det er da fucking dumt. Det næste offer, jeg har fået, det er specialstyrken. Okay, du har fået 1 skud. Kæft, jeg må prøv at se, hvor mange stjerner har jeg efter mig. Kun 4. Fuck, hvor let. Går efter. Let. Hey, kan man godt se mig? Nej. Vil du gerne have det? Nej. Så nu brænder jeg. Man kunne lige se din hånd. Kunne man? Ja, fordi du lige går sådan... Nu kunne du se lidt af dit hoved, og så noget i hånden, og så en controller. Men til sidst, så skal vi jo sige det der, så kan de få at se os. Nå, ja. Altså, lige nu er det gået 4 minutter. Snart 5 minutter. Om 20 sekunder er det gået 5 minutter. Bare. Jeg plejer altid bare lige at gøre det, indtil de kan. De skal ikke dø helt. Der er en derovre.
Kæft, der ligger mange op for dig. Der er gået 5 minutter. Du har kæmpet i 5 minutter nu. Nå, så kommer der lige en gående der. Så kommer du ham i gang. Dø! Hvis alle har lov til at dø. Ja, på et eller andet tidspunkt dør jo alle. På deres tidspunkt, det er du. Ja, der ligger meget ild. Det brænder nu, ikke? Altså, jeg kæft, det var sygt. Specialstyrken kommer der bare. Han dør, jeg rører ham en gang. Der ligger en kvinde der. Ja. Buki. Ej, okay. Okay, jeg Hvor policerer lige der skudhuller? Jeg forstår det nu. Sit down, bitch. Jeg døde i hovedet. Han er der stadigvæk. Der. Han har mistet sin hat. Ja. Altså, Nu skal vi i hovedet. nu kan vi se dit hoved, men ikke så det meget af det. Oh, fuck. Kæft, du er klog, hva'? Ja, jeg løber direkte ind i ilden. Hvorfor dør han ikke? Nu er det. Hvorfor de? Okay. Special. Kæft, du er klog, hva'? Du var lige et over. Er du fuld? Er du fuld? Har lige den lidt syge støjer? Undskyld. Men jeg griner bare, så kan jeg ikke lade være med eller ryste kameraet. Skud. Hvor mange har du lige dræbt? 100? Det var klog. Du bare lige på min disk. Hold kæft, jeg var Så det han. Vi har overlevet 7 minutter. Kæft, det er meget. Altså pludselig der var vi ikke havde filmet. Nej, jeg filmede lige for da der kom Okay, så er det din tur. Skal vi se, om der er bedst af os to? Skal jeg lige give dig fuld ledninger?